Ja, jeg tror vist ikke, det er den store hemmelighed, at jeg altid har været en stor fan af RPG'er, som I måske kan se her. Mest af alt tabletop RPG'er. Jeg er også en, der følger folk på YouTube. For eksempel kan I se her Mr. Rex, som laver videogame lore med rigtig mange forskellige videoer om lore. Og jeg mener mange. Men Mr. Rex her har også lavet et dejligt pænt spil. Et scenarie til 5th edition, Sands of Doom, som man kan bagge på, eller kunne bagge på Kickstarter. Og som den store nørd det var, så gjorde jeg selvfølgelig det. Så jeg har fået min pakke her i dag, og nu skal I få lov til at se, hvad der faktisk er i den. Her har vi så kassen i sig selv. Den er ikke så stor i sig selv. Lidt tung. Og der er et papir på for at sørge for, at der er ikke nogen, der kan se adressen, der er sat til. Hop i kniv. Dejligt. Og så er det bare håndkraft. Papir væk. Sådan der. Her har vi den første pakke. Det er Battle Maps. I kan se, de er lavet faktisk til, at man kan spille på dem, hvilket er rimelig nice. De er alle sammen godt pænt produceret. Der er en god del af dem. Og vi har faktisk en ekstra pakke her. Så endnu flere Battle Maps. Så dobbelt op på Battle Maps. Dobbelt så godt. Ikke dårligt. Og her har vi den. Sands of Doom. Og en kasse med et eller andet. Det kan vi se på bagefter. Det er nok ikke lige så vigtigt. Men Sands of Doom er Mr. X. Fuldt skrevet eventyr. Og I kan se her. Hope is a Mirage Fools May Chase. Fra level 1 til 11 er den. Og den er kompatibel med begge versioner af 5th edition. Og så har vi en lille GM-skærm her. Ja, nice. Er den drage og... Ja, det er det hele. Faktisk 2. Og en til GM-skærmen der. Prøv lige at åbne den her GM-skærm, så I kan se. Kom så. Væk med plastik, det skal vi ikke bruge. Og der. Fra ende til anden har vi her. Rimelig mange nice ting på det. Og bagpå så er der standard ting og sådan noget dems. Og så er det lidt ekstra ting. Men det er sådan set ikke det vigtige. Og en ekstra. Det er meget nice. 2 sæt, og så den her. Det er ikke let at få sådan en åben med en hånd. Så hvis vi lige gør sådan her. Nej. I kan se mit ansigt. Plastik. Og væk med nej, det skal ikke bruge mere. Nej, kan jeg ikke en hånd. I må lige... ja. Vent lidt et øjeblik, så gør vi sådan her. Og så har vi meget let at åbne med 2 hænder, uden at skulle holde kameraet, for at være helt ærlig. Så kan I kigge på gulvet om min fod. Da-da! Item kort. Magic item kort. Hand of Brass. Meget nice. Og hele den her bunke. Med tonsvis af dem. Alle de forskellige items, der skal bruges i hele spillet. Så
let at holde styr på, hvis du spiller Sands of Doom. Ja, som I kan se, så er der faktisk ikke en stor i denne boks med sig selv, men der er rigtig mange forskellige ting at gå i gang med at kigge på. Og ja, jeg har sat mig og kigger på Players Handboken her, af den meget simple grund af, at jeg har også god til hans ting i PDF-form, hvilket faktisk er lige her blandt andet. Der har vi hans Armor Redesigned, som også er, igen, Mr. X, der har lavet det der. Igen, rigtig mange forskellige systemer, han har lavet. Han har også nogle forskellige monster classes, som jeg altid er glad af, hvor det her. Han har Dragon Hordes, monster classes, alle mulige dejlige ting og sager. Jeg smider et link ned i beskrivelsen, hvis det er, I har lyst til at tjekke hans YouTube-kanal. Advarsel, det er dog kun på engelsk, og så må I hygge jer. Det ser dejligt hyggeligt ud, ikke? I må have det rigtig godt til næste gang. Hej hej!